Viben Sus, runde station. Den 1. august 2018 kører klokken 6.00 kører linje 8 af mod Frihedens station. Klokken 6.01 kører linje 14 imod Mosers plads. Klokken 6.01 kører linje 184 mod Holte station. Klokken 6.04 kører linje 14 imod Østerbro Rødparken. Klokken 6.06 kører linje 150 imod Kokkedal station. Klokken 6.06 kører linje 185 mod Klampenborg station. Klokken 6.07 kører linje 8 af mod Nordhavns station. Klokken 6.08 kører linje 150 imod Nørreport station. Klokken 6.19 kører linje 184 mod Nørreport station. Klokken 6.35 kører linje 15.1 mod Søhuset Forskerparken. Klokken 6.38 kører linje 185 mod Nørreport station. Klokken 6.56 kører linje 150 imod Gamle Holte Øvrevej. Klokken 6.57 kører linje 15.1 mod Nørreport station. Klokken 13.31 kører linje 15.1 mod Nærum station. Klokken 1.39 kører linje 94 ind imod Hillerød station. Klokken 2.08 kører linje 94 ind imod Rådhuspladsen. Klokken 4.39 kører linje 94 ind imod Lyngby station.